Godt nytår. Det her er så spåkonen, Dorte Valbom, som vil kigge ind i denne her kugle, det er faktisk et guldæg, til hvordan år 14 bliver for dig, som er kreativ kunstner, designer, alle, som laver et fysisk produkt, som elsker at skabe, kan ikke lade være. Det her er nogle gode ord, min filosofi, hvordan jeg mener, at man trendspotter, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Og især synes jeg, at du skal tage hul på det her, hvad der sker her i år 14. Det jeg rigtig, rigtig gerne vil snakke om i dag, det er rigtig, rigtig meget om, at vi ser et kæmpe, kæmpe markant skift i både den traditionelle erhvervsliv og hvad der sker på kunstens side. Og det, der sker rigtig, rigtig meget nu, det er dem af jer, som har fanget i og begyndt at blive interesseret og spire og nysgerrige og prøver på at finde ud af alle jeres egne fordomme om, hvad der er i de sociale medier og hvorfor I ikke skal bruge dem for at lave en god kreativ forretning. Så vil jeg i dag give dig nogle tips, også hvordan du kan arbejde med dine fordomme og dine gode undskyldninger for ikke at gøre noget ved det. Og endnu mere i, hvad jeg tror på, hvordan år 14 i hvert fald bliver om egentlig en del år, længere år frem i fremtiden. For det første vil jeg sige, at vi lever i en markant tid, hvor at det er de sociale medier, der vinder. Det er en fantastisk tid. Sociale medier handler jo simpelthen om, at vi er sociale, så det handler rigtig, rigtig meget om. Og turde skabe sig åndssvag og ligge på de sociale medier og tænke, gud, hvad er der nu nogen, der synes om mig? Sidder mine krøller ikke ordentligt, eller hvad tænker de nu om mig, og er det hele sat op, som det skal være, eller kommer jeg til at sige en masse ting forkert, og ikke mindst, den her video ligger der til evig vished til den dag, jeg går i graven, og så må vi håbe, at jeg har sagt noget klogt indimellem. Det, der er pointen i det her, det er, at vi lever også i en tid, hvor at, rigtig mange af jer, som laver fysiske produkter, og kunstner og designer vil jeg rigtig, rigtig gerne have, at I bruger den her tid nu til at tænke, hvordan kan jeg mere bruge den her måde? Altså den her skabertrang, som du har til, at du måske ønsker at lave smykker, malerier, kunst, keramik, glas eller et eller andet. Det her fysiske produkt, hvad kan jeg gøre med det, for at det i princippet også går hen og giver dig passiv indkomst? Det vil sige, at du producerer det én gang, og så kan bruge det i andre sammenhænge til enten at få nogle andre til at producere det, eller du kan få det på plakater, eller tapet, eller masseproducere et andet sted ude i verden, eller få en royalty eller et eller andet. Eller hvordan kan du gøre det online? Fordi vi lever også i en tid, hvor at inden for meget kort tid, så foregår næsten alt handel via online. Og det vil sige, at du skal også tænke anderledes i at sige, jamen det er ikke sådan, jeg starter. Sådan. Nej, det ved jeg udmærket godt. Og jeg ønsker heller ikke, at du skal stoppe med at producere og skabe. Du skal bare være opmærksom på, at hvis du gerne vil lave en forretning med det, og hvis du gerne vil tjene nogle penge på det, og egentlig også godt kunne tænke dig at nå lidt videre ud over stepperne, og egentlig godt kunne tænke dig at fortsætte. Altså det, min filosofi er, at hvis du ligesom får solgt noget, så får du jo også glæden ved at få lov til at producere noget nyt. Og det er den udvikling, jeg synes, der er interessant. Den kan man bruge i mange sammenhænge. Og det, der er også rigtig vigtigt, det er, hvordan du selv vælger at bruge den. Fordi at du er jo kreativ, og du er måske ikke lige så nødvendigvis lige så tosset, som jeg er. Men du har en masse gode idéer, og det har jeg jo mødt alle de flere tusind kunstnere, jeg har mødt igennem årene. De her helt unikke talenter, jeg ser gang på gang, dag på dag, spire med alle mulige nye produkter. Det er denne her energi, det er denne her kreativitet, jeg gerne vil have ind i, at det er det, verden går og efterlyser. Det er den her, det, verden har. Og det er det, du har, som en milliard kinøjser ikke har. Det er det her, du har. Og det er helt unikt, at uanset hvilke modstand du møder en gang imellem, og ofte for måske nogle af dine nære, så er det altså det her, du skal bruge for at lave det her sjove ud af det. Det, der også er rigtig vigtigt for mig, det er at understrege, kraftigt understrege, vi ser også et stort stilskift i erhvervslivet, traditionelle erhvervsliv. Alle dem, som vælger at fokusere på, at man bruger hjertet samtidig med, at man laver business. Og det er denne her hårde fine, den her kombination, det er denne her kunst i, at både at lave en forretning, men samtidig med også at bruge hjertet og kunne gå i graven og sige, at man har opført sig på den gode måde. Det er denne her kombination, som gør, at jeg kan se, det er dem, der lykkes. Det er ikke ens betydende med, at det er en snorlige vej derudad, for det er det bestemt ikke. Men det er her, du kommer ind i billedet.
Fordi det er der, du har nogle ekstra talenter i forhold til så mange andre. Men det, der også er min filosofi, og det er en af mine egne veninder, så ringede her forleden, og sagde, ej Dorte, du har fandme ret. Det var det, du sagde for flere år siden, og nu har du fandme ret. Det her med, at hun går ind og skal bytte alle sine julegaver, og så siger hun, der er jo nærmest ikke nogen mennesker der, og der er den ene butik lukker efter den anden, og der sker sådan. Og det har jeg jo hele tiden sagt, og det er ikke den eneste, der har sagt. Det er slet ikke det, der er pointen. Pointen er også det, jeg har sagt, det er, at der kommer noget nyt i stedet for. Lad nu være med at være bange for, at det gamle dør, eller det mister sig, og alt muligt andet. Der kommer noget nyt i stedet for. Og det, der kommer nu, og det, der er ved at spire så småt, det er, at der kommer noget meget mere af det her oplevelse, som vi gerne vil. Det kan godt være, at du står på markedet med sig og et eller andet, og ikke har den samme omsætning, som du har været vant til før, eller på kunstforening eller alt muligt andet. Men det, du får nu, det er nogle events, nogle oplevelser, noget meget mere nærværende, fordi vi stadigvæk er et menneske af en social race, som egentlig har behov for det her sociale, i at være omgivet af nogle mennesker, som vil noget nærvær. Og det er den, du skal lære at udnytte. Det, du så skal forstå her af her kunsten, det er, at du skal samle de her fysiske events og samle kontakter. Du skal samle alle de her følgere, du skal samle alle de her kontakter, og derfor er det så vigtigt, at du opretter i dit eget tempo og laver en ordentlig strategi og en ordentlig god plan for, hvordan vil du bruge sociale medier ind til den forretning, du har, og ud fra det tempo, du er på lige nu. Du skal ikke gøre nødvendigvis, som jeg gør eller et eller andet. Du skal tage dem og lave en plan. Og dem er jeg der med i klubben. I ved, hvordan den her strategiske plan er, og på video og sådan noget. Så det er det, der er det interessante i det her. Det, der også er ud over det, så vil jeg spå lidt mere om, at det er, at til jer, som har hjemmesider, webshop og alt muligt andet, det, der skal være meget mere dit mål måske, og du skal i hvert fald være bevidst om i år, det er, at der skal være meget mere det, man kalder call to action knapper på, som mere tydelige knapper, som guider dine kunder ind til den salgsplatform, du nu har valgt at have. Om det er en webshop eller direkte kontakt, eller, men det er fløjtkammer lige meget, men det er meget mere med, hvor du tør kunderne bagved, og så guider dem ind og siger, at det er det her, de skal gøre. Du skal guide dem meget mere til at tage en beslutning lige nu og her, ud fra, hvordan du er som person. Ikke som du kan kopiere alle de andre gør, eller jeg gør, eller nogle andre. Det her handler om, at du skal guide den hen til, ud fra det overbevisning over for, hvordan dit hjerte er, og hvordan du plejer at være i dialog med dine egne kunder. Så det er sådan en meget vigtig pointe, du skal tage med dig her i år 14 i hvert fald. En anden pointe er jo selvfølgelig også, at det var, at du skulle lave en god strategi for, hvad er det for nogle sociale medier, du vil være opmærksom på. Og der vil jeg egentlig også lige give nogle nogle tips til, at det der er, fordi du har med fysiske produkter og alt muligt andet, underkend ikke det nye sociale medie, som i dagens dato faktisk er verdens tredje største sociale medie, det er Pinterest. Det er med produkter. Jeg kan sige et sjovt og interessant artikel, jeg læste her for nylig, at Vera Moda, som er et af verdens måske rimelig anerkendte tøjmærker, har faktisk valgt at satse en stor del af deres markedsføringsbudget via Pinterest. Det er interessant. Det er rigtig, rigtig interessant. Fordi at den her konverteringsrate ind til salgsplatformen begynder faktisk forhåbentlig at gå lidt mere i gang, og det ikke kun handler om at brande sig selv og gøre sig selv synlig. Så det var det ene sociale medie, jeg synes, du skal tænke lidt over her i år 14. Det andet, det er Instagram. Det er også vigtigt, at man har en plan for, hvordan man bruger det. Men det er, selvom du selv måske ikke lige er fokuseret og mindet på de lidt yngre udgaver af omkring mellem 17 og 25 og sådan noget, så kunne du godt stadig være interessant med at være med i det hele. Så derfor tænk også lidt over, hvordan du ikke kan bruge Instagram. Jeg vil sige, at mere end 70% har en smartphones, og det er ret vigtigt. Det er livsnerve, det er min egen livsnerve, det er det også for rigtig mange andre mennesker, og det er, at her kan vi formidle på en helt anden måde. Så lær at bruge, hvordan de her medier hænger sammen. Lad være med at blive stresset af det, jeg siger nu. Det er, at du skal, inden jeg slutter videoen her, giver dig en lille gave nemlig, så derfor så følg endelig med her, og så se, hvad det er, du kan få ud af det. Men ud over det, hvad der mere sker i fremtiden, så er det rigtig meget denne her unikke måde, du er på, den her måde, du tør skille dig ud fra omverdenen på, den her måde med, hvordan du er som person autentisk i det,
det skal du bruge til at lave din egen forretning. Alle de her sociale medier skal du lave en plan for. Du skal kombinere det med, at hver gang du er fysisk til stede et eller andet sted, og samle nogle kontakter, hvordan vil du gøre det. Sådan meget mere, du skal bruge dit hoved helt gevaldigt meget, og være meget mere, synes det her er en sjov og en leg og alt muligt andet. Hvis du så nu møder en masse modstand indvendigt, så er det det, jeg kalder et guldæg. Og det er de her blokeringer, du sidder med nu, hvordan du skal bruge det her i forhold til din forretning. Og der er det et lille guldægstips. Det er simpelthen, at du skriver ned, hvad er det, du møder modstand? Hvad er det, du reagerer? Hvorfor kommer du med alle de her kramagtige overbevisninger om, for at du skal prøve på at overbevise omverdenen og mig og dig og alle mulige andre, for at det her, ej, lad os endelig holde igen. Det er denne her, der er det guldæg. Det her er en blokering, du laver, simpelthen for at bruge som undskyldning for ikke at gøre noget ved din egen forretning. Jeg er ked af det, men jeg vil bede dig om at gøre noget ved det. Brug nu også de her guldægsøvelser, jeg har, til hvordan du formidler det og bliver skarpere og bedre til det. Det, der så er det interessante, hvis du nu er så en af de her typer, som jeg har haft igennem årene og har mødt, og jeg kan se det på dit blik, at du er fanget med alt det her powerflow og guldæg går ud på, hvordan du er i den her energi, den største del af din tid, så vil jeg gerne have lov til at sige, at der kommer meget mere af, det er stadiet højere end powerflow, som er det, jeg kalder gennembrudspunktet being, i hvordan du opnår noget helt andet i dit liv. Og den gave til dig selv, den kunne jeg egentlig rigtig godt tænke mig, at du kigger efter. Fordi det begynder lige pludselig at falde meget mere større i hak i, hvordan du gør det her i en forretning. Så derfor vil jeg sige, at følg med. Jeg ved ikke helt præcis, jeg har ikke spået endnu, hvordan jeg kommer til at bruge det her i år 14, men det jeg rigtig gerne vil, og jeg putter det i hvert fald ind i alt, hvad jeg siger og gør, det ved jeg 100%, for det kan jeg ikke lade være med som person. Men den anden ting, det er, at jeg har lavet en workbook, en af mine online workshops, i hvordan du bliver bedre til at blogge, hvordan kan jeg blogge og skrive om min kunst, jamen det er der faktisk nogle gode tips og tricks til. Det har jeg gjort, og hvordan du brander. Brander betyder, hvordan du synliggør og markedsfører dig selv bedre. Så jeg har lavet sådan en online workshops, i, som vi kalder workbook, i hvordan du kombinerer, hvordan du bliver bedre til at blogge, og hvordan du brander dig selv. Fordi det er altså en del af fremtiden. Så det jeg vil afslutningsvis sige til dig, at jeg håber og ønsker dig alt det bedste her i år 14. Til dig, der har set videoen, som ikke er medlem af min klub, men meget gerne vil være det, er du selvfølgelig velkommen til at melde dig ind, og det her bliver en af workbooksene her i det nye år, jeg ved ikke hvornår, og hvilken måned, men udover det, så hvis du ser videoen og har tænker, nu vil jeg gøre noget ved det, så er min gave til dig nu, at det er, at du kan sende mig en mail på hello@dorthevalrum.com, og så får du den her workbook gratis, og samtidig får du også en gratis invitation til workshoppen i København er det den 6. februar, og i Aarhus er det den 20. marts. Og, så det er en gave, en stor gave faktisk, som jeg håber, at du vil blive glad for og taknemmelig for. Jeg vil i hvert fald være taknemmelig for, hvis du siger ja tak, og jeg vil også godt være rigtig glad for at se dig, og glæder mig til at sparke og sådan kærligt i hvert fald, inspirere dig til at få det bedste ud af år 14 med din kreative proces. Så med det, så har jeg det rigtig, rigtig godt, og glæder mig til at høre fra dig.